God aften. Så kom vi igennem julen. Julen er færdig. Juleaften, første juledag, anden juledag. Det er mandag i dag. Men det var en hvid jul, og jeg var ude at gå nærmest 8-9 gange. Jeg har gået rundt som en tosset. Det her gjorde, fordi også fordi jeg har fået det nye kamera her. Nu skal jeg lige centrere det på mig her. Jeg har fået det her nye kamera også, som optager ganske udmærket video udenfor. Så men der er tøvejr på vej. Klokken er altså... Klokken er 10 minutter i 10 nu. Alle butikkerne på Torv er selvfølgelig lukket. Og jeg tror, at Netto var åben, og det der værtshus... Nej, de skal vist lukke kl. 10. Den der grillbar lå, så er nok ikke så mange der mennesker ude på gaden nu, så tænk på at lige gå i den sidste tur og optage det der sne og vinter. Men det er fordi, jeg bor tæt på et område, jeg filmer i, så jeg kan ikke have flere tusind videoer liggende. For her på den YouTube-kanal skal ikke handle om den gade tæt på her og mit by og sådan noget. Jeg skal ikke have 10.000 mennesker til at valgfare til min by og gå rundt her og skal gå der, hvor jeg har filmet. Flere 100.000 mennesker, og så kommer 10.000 mennesker og står og ringer på min dør og sådan noget. Så jeg tænker på, at jeg har altså ikke meget, der er så iskoldt derude. Der er iskoldt derude og blæser. Så jeg har altså ikke den store lyst til at gå ud, men lad os bare gøre det i lige vand. Nej, der er plus, der er tøvejr derude, der er plus 1 grad. Cirka omkring frysepunktet, plus 1 grad. Sådan er det også i morgen, så stiger det til 2 grader i morgen, tirsdag. Og så for onsdag kommer der alle mulige sne og tøsne i regn og sådan noget. Så jeg tror allerede for onsdag er det der. Onsdag aften er meget det sneen væk. Og så torsdag skulle det være 8 grader, og så fredag nærmest 10 grader. Så hvis jeg skal nå at optage mere det der sne. Og så vinter, så skal vi gøre det nu. Og så kan jeg ligge og glo bare Netflix i morgen, så behøver jeg ikke at vade rundt i morgen. Men der er nok også sne i morgen. Også sne i morgen, og måske et flot sol. Så det kan også være, at jeg bare skulle gå i morgen også. Det ved jeg ikke. Men jeg har været badet og blevet barberet. Men jeg er blevet så lidt kuldeskær, fordi jeg er gået så meget rundt. Jeg ved, der er iskoldt derude. Iskoldt, det blæser iskoldt. Så jeg har ikke sådan særlig meget lyst til at gå nu. Men lad os bare gøre det. Og lad os stoppe videoen, så det bare bliver sådan lidt kort en.